Jeg har altid mit pas. Jeg rejser meget, så det er godt altid at have med. Jeg har min Dior Lip Maximizer, saver, læbestift. Så har jeg nogle lidt mærkelige ting. Et indgangskamera. Jeg synes altid, at mine billeder til min Instagram er meget sådan opstillet. Men med det her kan jeg tage nogle lidt mere hyggelige billeder af mine venner og min familie. Og så elsker jeg bare at have dem i fysisk form og sidde og bladre i dem. Jeg har hele min barndom har jeg i fotobøger derhjemme og i videoer. Og elsker det. Så jeg har min familie og venner og tager altid på det her. Og så har jeg den her bog. Det var til forrige sæson til Valentino-showet, lå den på alle seatsene, hvor de har samlet nogle quotes og nogle digte fra nogle forskellige digter. Og den er bare helt vildt dejlig at læse, når man er på farten. Nogle virkelig søde, hjertevarmende tekster. Mega cute. Og så har jeg altid parfume. Det her min yndlings, det er Louis Vuitton. Jeg kan ikke finde ud af at sige det, fordi det står på fransk, så lad være, men det er en herre. Men jeg elsker sådan en tunge dufte. Den har jeg altid med. Så har jeg denne her. Jeg ved godt, det er virkelig, virkelig mærkeligt, men den minder mig bare om hjem. Og når man rejser så meget alene, så er det meget rart at have et eller andet at kunne klemme andet end ens egen hånd. Og så, jeg ved ikke, jeg elsker bare havet. Jeg altid gerne vil være marinebiolog. Virkelig mærkeligt. Jeg elsker den måde, havet minder en om, hvor lille man er. Så nogle gange minder ham her mig om, at mine problemer er ret ligegyldige, fordi jeg er bare et lille menneske i en kæmpe verden. Og så har jeg min punk selvfølgelig. Den er her. Lidt lige meget. Og en hand sanitizer fra Missing Space, som er lidt klam, fordi den er altid i min taske. Jeg er lidt sådan, jeg bruger mine tasker meget i perioder. Så den står næsten altid færdig pakket. Det eneste, jeg skal huske på, det er mine nøgler, og det glemmer jeg nogle gange. Så må man have fat på en lussmed. Det er lidt irriterende. Jeg rydder op i mine tasker, hver gang jeg har været ude at rejse. Der er kvitteringer, og der kan være alle mulige mærkelige slikpapir ender tit i mine tasker. Gamle nøglekort fra hotel, så det er altid efter ferie, efter rejser. Så bliver den lige ryddet op, og så er den klar. Orden. Jeg vil sige stor, men alle mine tasker er mellemstørrelse eller små. Min tasker er ny. Brand. Klassisk. Min drømmetaske lige nu er en mini Kelly med sølv hardware. Farven er ret åben for. Også fordi mange af mine tasker synes jeg er sorte eller grå. Så det skal være meget sjovt at få en, der er lidt sjov i farven, måske. Måske når jeg rammer en million. Hello, me.